om på alt. Det er begyndelsen til en ny tid. Så kommer man hjem og finder en kone, der har fået eget hus. Jeg havde ellers tænkt at leve og dø som proletar. Hvad er en proletar? Nej, det har mor vel ikke lært dig. Det er en, der ikke ejer noget. Jeg kan mærke en stigende trang til at flå huden af og vende lortet på vrangen for ikke at strande som en usselkag. Mellem folk bad de remoulade og pomfritter, forstadens glitter og glamour blandet med dårlige snitter. Træt af at servere de risrør med luksusvarer eller lang bøffer over grillen til en muggen skar af farlige folk, der åbenbart er lige så brugt som mig, med nul tolerance gennem de ærmet og en duft af nar. lift you up higher than our face, above every night.